Nu vil jeg lige vise jer, hvordan man opretter en profil med dansk sprog på Netflix. Man siger simpelthen bare Add Profile. Så giver vi den et navn. Og jeg har meget passende kaldt den for dansk, min nye profil. Og så går jeg så herop i sprog, language, og trykker på den. Og så kan jeg vælge, hvilket sprog min profil skal være på. Og så vælger jeg dansk og siger okay. Og så er det nok en rigtig god idé også lige at trykke på for børn her, hvis det er jeres børn, der skal se dansk fjernsyn. Det er ikke alle film og serier, der er på dansk, men man kan altid tjekke indstillingerne og se, om der er dansk sprog. Og det gør man ved at gå ind i mere info. Så skal man bare ned i lyd og undertekster, og her kan man så se, at den er på dansk. Det er en helt fantastisk ressource at have dansk fjernsyn, og jeg håber, at I får god brug af det.